Ja, Anders Østlig i stedet for. Det kan lukke. Chris Rolf. Og Rolf forsøger sig over mål. Ja, okay, og forsøger sig, synes jeg. Amerikaner. Har scoret en enkelt gang i foråret mod FC Nordsjælland. Det glemmer der målet. En 3-3-kamp i farven. Der er en lidt betænkelig Kent Nielsen selvfølgelig. Ikke lige den indledning på kampen, han gerne ville have haft. Jo, godt med OB chancer og muligheder og OB overvægt at spille, men målet har manglet. Det er Sønderjyske så til gengæld fået. Søren Frederiksen. Godt rykker Frederiksen på tværs her. Har Johnny Thompson med sig der. Stadigvæk Søren Frederiksen. Kurt til Kajke. Rasmus Hørts. Anders Due. Meget godt indlæg der, Due. Til Vala. Slot tilbage i feltet. Strålende. Første 26 minutter af Australien her. Nathan Coe. Se de gode redninger. Først hovedstød fra Jeppe Kurt. Efter 6 minutter, så efter 8 minutter. Og så flugter han fra Augustinusen. Jo, han er rigtig god. Lille første halv time, han har spillet Nathan Coe. Antipas. Mads Jessen, antipas igen. Michael Hemmingsen ikke rigtig tilfreds med pasningsspillet her hos Sønderjyske. Men han kan bare kigge op på måltavlen og glæde sig over en sønderjysk føring på 1-0 på det mål, som Søren Frederiksen satte ind efter 20 minutter spil. John Thompson. Og det er Sønderjyskes vej. Augustinusen ind og protesterer over for dommer Peter Rasmussen, men Sønderjyske får frispark. Et lidt billigt af slagsen, så det ud til. Sætter Rønko over for at sparke der. Han sparker altså ind med venstrebenet, så bolden får det rette skru. Søren Frederiksen styrer den videre, men over OB-målet. Og FC Midtjylland har bragt sig foran 2-0 mod Randers. Mikkel Thyssen. Hørts. Augustinusen. Ingen adresse på den aflevering. Se det nye lysanlæg, der er blevet stillet op i Aalborg her de sidste par måneder. Op til EM-slutrunden, der skal spilles blandt andet her.
hvor der var en offside på Antipas. De er ikke i aktion i aften, de nye lysanlæg. Det er stadigvæk det gamle lys, der skinner over Energinor Arena i aften. Men når slutrunden går i gang fra 11. juni, så er de selvfølgelig i sving. Det kan lukke. Først Rolf. Og Rolf igen. Wirtz. Men det er altså virkelig et sønderjyske mandskab, der pakker sig. Man gør det fornuftigt forsvarsmæssigt. Velorganiseret, velstruktureret forsvarsspil. De giver OB en plads op til den sidste tredjedel, men OB'erne har... Ja, de kommer til chancerne. Lad os se, hvad det her Jørgens Bak kan bringe. Rasmus Wirtz prøver. Den lever endnu. Anders Due prøver med venstre benet. Godt forsøg faktisk af Anders Due der. Har jo et rigtig godt træf på bolden, Anders Due. Men indtil nu har det været Nathan Coe's aften. Nathan Coe, som jo aldrig rigtig slog igennem i FC København, kom der til for 4,5 år siden. Har også været en tur omkring Randers. Og først da han kom til Sønderjyske sidste sommer, så var der fast spilletid til ham i Superligaen. Wirtz, Lasse Nielsen, og det er Rolf. Det kan lup. Lige ind i benene på Mads Jessen. Og Antipas hele tiden i bevægelse og livligt op. Og for spidsen fremlægningen fra Chris Wolf. Skub, der er Hedinson på Augustinusen, men dommer Peter Rasmussen lader fordelsreglen gælde. Og mere dong. Gilberto har bragt Horsens foran 1-0 i Esbjerg. Så Anders Due. Due løfter den godt ind. Vækker Østlig. Og så Chris Rolf. Men man kan altså ikke sparke igennem. Skuler sådan. Så nu skal Sand føre. Offside. På Jeppe Kurt. Jeppe Kurt synes til gengæld, han bliver trykket ned. Der bliver lavet frispark mod ham. Clearing. Søren Frederiksen til Sidorenkov. Kajka.
sløser. Søren Frederiksen har gjort det godt. Fået selvtillid af at score målet. Hedinson. Og det er Antipas. Antipas kommer forbi Kent Emil. Og tæt på Johnny Thompson er der. Den lever endnu for sådan ønske. Hedinson tilbage til Henrik Bødker. OB's forsvar uorganiseret her, og så 2-0 til Sønderjyske. Slået derind af netop islandske Hedinson. 2-0 til Sønderjyske efter 34 minutter. Ja, de står og omfavner hinanden og slår koldbøtter ned uden for Sønderjyskes bænk. Og her ligger en klump af Sønderjyske spillere klar over, at de i den grad er på vej mod redningen fra Superligaen. OB's forsvar fuldstændig ude at sejle her. Lasse Nielsen, højre bakken, er over i venstre side, og de er ganske enkelt ikke på plads til at samle Sønderjyske op her. Hedinson til 2-0. Stik mod spiller chancer, men når OB'erne giver Sønderjyske så meget plads, så udnytter de det selvfølgelig. Og de, det var en hård modstander for OB i den her sæson, Sønderjyske må man sige. Altså på vej til at vinde alle tre kampe. OB er endnu ikke formået at score mod Sønderjyske i dette års turnering. Nielsen gør, om han gør noget i pausen her med en Morten Duncan Rasmussen på bænken. Man må give åbenen den credit, at de spiller sig frem til chancerne. Jonas Bak fra Kajke. Her sidder Ken Nielsen og diskuterer med den store, erfarne strateg. Poul Erik Andreasen, dårlig Jonas Bak fra Kajke. Stue, og der blev lidt stille i Aalborg. Bagud 0-2, Lump. Og Randers arbejder sig lidt tilbage i kampen i Herning. Lasse Riis har reduceret til 1-2. Jots. Indlæg der. Chris Rolf kommer ikke op til den. OB'erne er selvfølgelig ekstra nervøse, fordi på sidste spilledag, der skal de til parken og møde FC København. Og man ved, det er Ståle Solbakkens afskedskamp. Må ikke FCK'erne indstille på at give deres cheftræner en god afskedsgave. Slutsæsonen godt af.
hjemme i parken. Det er ikke nogen let opgave for OB. Så derfor har man jo selvfølgelig kalkuleret med et pointudbytte i aften. Og mere dårligt nyt for OB, må man sige. Brian Hammerlein har bragt Lyngby foran 1-0 mod Silkeborg. Augustinusen forlænger, men lige ind i armene på Nathan Coe. Og live-stillingen, som det ser ud lige nu. Rigtig dårlig nyt for Esbjerg og Randers, og bestemt ikke ret godt nyt for OB heller. Lyngby altså på 1-0 i Silkeborg. Kajke. Augustinusen, Rasmus Wirtz. Og der er Jeppe Kurt, når den ikke. Anders Due for frispark. Og gul kort til Henrik Bødker, der netop har afsonet karantæne. Og hvad kan OB få ud af det? Kajke med frisparket. Lad ikke noget godt hjørnespark lige før. Det er bedre. Og hjørnespark til OB. Anders Due, og der er Kjetil Væler højt til værs. Godt hovedstød, men igen lige på Nathan Coe. Absolut hovedstødsmulighederne, der har været de bedste. Godt hjørnespark fra Anders Due. Han kommer himmelhøjt til værs. God kraft fra Væler, men lige på Coe. Antipas. Chris Bark begår Anders Due mod Antipas. Jason med frispark. Sparker det himmelhøjt over mål. Skidt frisparksindlæg. Ja, det er blevet tavse fans. Kom med en fantastisk volumen til at starte med OB's fans. Kajke lurer på en chance, men roligt forsvarsspil der af Jarl André Storbæk. Wirtz. Augustinusen. Antipas har tre mand. Johnny Thompson der igen. Uro og stor plads i OB's forsvar. Antipas. Han
altså virkelig en pine for OB'erne og Antipas med sine udfordringer og sine evige gå på mod. OB er for tøvende over for ham. Får lov til utrolig masse Antipas her. Vel tilpas. Sidste minut er vi inde i, og der er lagt mindst et minut til Peter Rasmussen. På første halvleg. Kajke. Kent Emil bremser. Søren Frederiksen. Anders Due. Og får Jeppe Kurt et skub. Ligesom han skal gå op til bolden, men det får lov til at passere. Op mod Kajke. Anders Due. Og godt afvist der af Johnny Thompson. Godt forsvarbejde af Johnny Thompson. Og der fløjter Peter Rasmussen af fra første halvleg og pibekoncert fra Aalborg publikummet. Og OB'erne har i hvert fald noget, de skal ned og snakke om. Der er krise nu. Det bliver tungt for OB'erne til anden halvleg. Lad os lige prøve at se, hvordan Sønderjyske har scoret deres to mål her. Masser af plads til Quincy Antipas, det har han fået i stor del af første halvleg. Indlæg der til Søren Frederiksen, og stille og roligt kan Søren Frederiksen lægge den over i det lange hjørne. Og her så et indlæg fra Henrik Bødker. Igen et uorganiseret OB-forsvar, og det er Hedinson så klar til at gøre det til 2-0. Glade Sønderjyske fans, det kan de være. De fører 2-0. Over OB her ved pausen. Vi vender tilbage til Energi Nord Arena med anden halvleg om en lille kvarter. Velkommen tilbage til Energi Nord Arena, hvor presset er på herren her, Kent Nielsen og hans tropper bagud 0-2 mod Sønderjyske. Hvis man kigger på afslutninger i første halvleg, så har OB haft 11, Sønderjyske har haft 5, OB har haft 5 inden for målrammen, Sønderjyske kun 2, men de er altså begge to gået i mål, det kalder jeg skarphed. Spillet er sat i gang, og ingen udskiftninger på de to hold her i pausen.
så, at Morten Duncan Rasmussen jo var ude og varme en lille smule op i pausen. Og jeg holder den her stilling, for OB ikke scorede ret hurtigt i anden halvleg, så er OB næsten nødt til at forsøge sig med Duncan, uanset om han er fedt eller ej. Han har sagt, så må man løbe risikoen med ham og se, om lårskaden holder. Her sidder han, Morten Duncan Rasmussen. Fik altså en fiberforstrækning i låret i mandags. Fik massage og fået masser af behandlinger her de sidste dage, men Ken Nielsen måtte altså skære igennem og sige, at risikoen med ham var for stor. Johnny Thompson op og forsøger sig. Og så Henrik Bødker til Skulason. Indlæg der. Så er Frederiksen lige ved at få den med sig. Så godt som de gør. Et mål, jo, men at Sula går nok på, at de kan få udlignet OB'erne. Så de skal håbe på nogle andre resultater, der skal gå deres vej. Her så i stedet for Sønderjyske igen, Søren Frederiksen i kapløb med Cetil Vahler. Cetil Vahler til indkast. Og Sønderjyske spillerne har selvfølgelig god tid, og her er deres medrejsende fans i højt humør. Og frispark ser Peter Rasmussen, kampens dommer. Frispark til OB. Augustinusen. Kajka kører selv, prøver selv, og igen står Nathan Coe i vejen og giver OB deres 8. hjørnespot. Nyt indlæg, men Skulason står i vejen. Cetil Vahler op og blander sig. Og der er så Kent Emil Petersen. Den over Sønderjyskes mål.